Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave min seneste køb, eller sådan et haul-agtigt. Fordi at det er ikke så lang tid siden, jeg har købt alt det her, så jeg tænker bare, at det sådan skal hedde min seneste køb-agtigt. Så ja, det bliver en haul i dag, og jeg glæder mig sådan meget til at vise jer, hvad jeg har fået købt. Jeg har brugt mine penge ret hurtigt, må man nok sige. Altså, jeg er helt flad nu. Men ja, det er selvfølgelig også nogle mega gode items, jeg har fået købt mig osv. Så ja, jeg håber egentlig bare, at I vil nyde den her video, og så synes jeg, at I bare skal tage at komme i gang. Så hvis vi starter, så har jeg den her fra H&M, og jeg tror faktisk halvdelen af det, jeg har købt af mit tøj, det er fra H&M. Men jeg synes også bare, at de laver noget mega godt tøj her for tiden. Altså der var på et tidspunkt, hvor jeg ikke var så vild med H&M. Men nu, I'm in love. Men det første, jeg har købt, det er den her blå strik, som jeg tror faktisk også, jeg havde med i mit indblik i min garderobe eller sådan noget. Ja, men ja, den har jeg også brugt rigtig meget. En ting, jeg ikke lige kan lide ved den, det er sådan, nu er jeg jo rigtig bleg, så blå, det er måske lige den bedste farve, når man er bleg. Ja, jeg synes, jeg ser lidt bleg ud i den, men altså, jeg synes bare, den er mega fed, og farven, den er også bare mega cute, sådan babyfarve-agtig. Og jeg har den største midt, skal jeg ikke lidt længere bagud? Altså, jeg kan rigtig godt lide farven, og jeg synes også bare sådan, det er meget fedt at gå sådan i farver og sådan noget. Jeg plejer sådan tit at gå i sådan grå, hvid og sort. Så jeg har faktisk så købt rigtig meget farvet tøj, hvilket jeg er så mega glad for, fordi det er bare sådan dejligt at kigge på, synes jeg. Men den er fra H&M størrelse medium, og så gav jeg 130 kroner for den, hvilket sådan er en fin pris. Ja, det er sådan et godt materiale, og så synes jeg også bare, den er mega blød og dejlig at have på. Så kom der lige en farvet trøje til, og min stol, den larmer stadigvæk, som I nok ved. Men det næste, jeg har fået købt, det er den her strik, også fra H&M, som er en rød strik, og jeg har ikke fået brugt den så meget, faktisk. Altså. Fordi jeg synes også, at jeg ser måske lidt bleg ud i den, altså jeg ved ikke, om det er bare mig. Og så, altså ja. Yeah. Men jeg skal tage på den brugt mere, for jeg synes, den er mega fed og sådan dejlig stof. Og jeg tror, jeg gav 80 kroner for den, hvilket er mega billigt for en strik, altså. Så man kan næsten ikke få en strik billigere. Ja, den var helt basic, rød og sådan rigtig fin og sådan noget. Så den er jeg mega glad for. Jeg gav som sagt 80 kroner for den, og så har jeg den i størrelse medium. Så mega glad for den her. Jeg skal til at få den brugt mere. Det næste, jeg har købt, er de her bukser, og det er måske sådan lidt ud over min comfort zone. Men det er de her sådan stribede bukser. Men det er de her stribede... Hvad fuck sker der på min hals lige nu? Men det er de her strippede bukser, også fra H&M. Ja, tak. Ja, de er sorte, sådan, og så er der sådan nogle hvide striber-agtige. Og jeg synes bare, de er mega fede. Sådan, jeg var sådan lidt, skal jeg købe den, eller skal jeg ikke? Og sådan. Men de kostede 80 kroner, så jeg tænkte bare sådan, why not? Og jeg er mega, mega glad for dem. Jeg skal til at få dem brugt. Eller jeg skal have dem på i morgen i skole. Og de er sådan meget loose, sådan fedt. Jeg kan også se, de er mega sådan lange hernede. Det her, det er nede ved fødderne, eller sådan ved anklerne. Ja, jeg synes bare, de sidder mega pæne, og man får en god nummi. Så det er også bare mega dejligt. Og mega glad for dem. De er bare sådan dejligt behagelige sådan at på. Så jeg er mega glad for dem. Dem skal jeg helt klart bruge i morgen. Og det er så small. 80 kroner i H&M. Gå ind og køb dem. De er virkelig seje. Virkelig, virkelig seje. Og det sidste ting på H&M, det er en trøje, jeg har på nu. Og det er den her også sådan en strik, fordi jeg er virkelig vild med sådan en striktrøje. Og nu er det også sådan koldt udenfor, så det er sådan lidt oplagt at købe striktrøjer. Men den er også fra H&M, og det er bare sådan en mega dejlig strik. Altså jeg tror, det er den bedste strik, jeg nogensinde har haft. Og så kan jeg også godt lide den sådan her, hvad hedder det, den høj i halsen, fordi sådan, så er det bare sådan mere behageligt at have på, synes jeg. Og så sådan sgu bare dejligt du. Så den er jeg mega glad for, jeg gav 180 kroner for den. Hvilket måske er lidt dyrere, end sådan, det plejer at være sådan i H&M. Men jeg synes også bare, at det her det er bedre materiale, altså bedre stof end de andre. Så ja, mega glad for den. Yes! A little bit psycho, and not just screaming. Så har jeg også fået noget tøj af min gode veninde Sonja, som I nok kender. Vi plejer sådan at give hinanden tøj og sådan noget, når vi er hjemme ved hinanden. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Så jeg har selvfølgelig også lige fået noget af hende den her omgang. Og først har jeg fået den her sådan festtrøje, vil jeg nok kalde den. Men man kan også sådan putte den ind under sådan en t-shirt eller sådan noget, så kan man se de her flotte ærmer, og man kan se den høje hals her. Det har jeg faktisk prøvet med min røde strik lige før. Og jeg synes bare, det ser mega pænt ud, fordi det sådan, det giver bare sådan et eller andet detalje, synes jeg også, at den er højhalset, så det sådan giver sådan et eller andet, hvis det står. Jamen, jeg har ikke lige fået sådan brugt den endnu, men jeg tænker sådan til fest, der kunne være mega fint med sådan en blonde BH indenunder og sådan noget. Så det synes jeg, det er mega pænt, og så kan jeg også godt lide sådan det her mønster. Det er meget sådan hvis I forstår. Og den er fra Just Female. Og så den made in China, du. Og den størrelse ikke small, faktisk. Og jeg kan godt lide, den sidder sådan lidt stramt, fordi det er sådan, det er bare pænt. Og så har den her bag, hvor man kan sådan lyne her. Sådan. Så ja, jeg er mega glad for den her. Jeg glæder mig rigtig meget til at bruge den sådan til fester og sådan noget. Så ja.
Det næste, jeg har fået af Sonja, det er sådan en her skjorte fra et mærke, der hedder Kaffe. Jeg tror faktisk, jeg godt, jeg kender det mærke, og det er en størrelse 36. Men det er den her skjorte, den er sådan bordeauxfarvet med sådan nogle blomsteragtige. Og jeg synes bare, den er virkelig flot. Og det, jeg sådan ikke så godt kan lide ved skjorter, det er sådan her nede i bunden, så det her typisk længere end det her. Og det er jeg ikke så vild med, fordi så ligner det bare sådan en kappe eller sådan noget. Men jeg synes, den her har en fin længde, og så, ja, så ser den bare mega fin ud og sådan, til sådan en fin fest eller sådan et eller andet. Og ja, så lige knap den lidt ned, det synes jeg også, det er mega pænt. Den er jeg mega glad for. Og det sidste, jeg har fået af Sonja, det er den her hvide skjorte, som jeg har faktisk også gerne vil have sådan en hvid skjorte langt. Men det har jeg ikke fået taget mig sammen til. Men den her, den er fra Sparks, og så er det også bare sådan igen en helt normal hvid skjorte. Og så igen, den er længere hernede, men kortere her. Og den er måske lige lidt for lang, men jeg synes også, at det sådan er fint nok og sådan noget. Så ja, den er jeg mega glad for, virkelig fin, og jeg synes, man skal have sådan en her i sin garderobe, fordi det er også bare sådan meget basic at have og sådan noget. Og jeg tror sgu, at jeg lidt godt kan sådan passe sådan en her og sådan noget. Så mega glad for den her, skal jeg nok få den brugt på et eller andet tidspunkt. Så kommer der lige et lille genbrugshaul, du. Fordi som I nok ved, så handler jeg sådan meget tit i sådan genbrugs og sådan noget, fordi jeg elsker genbrug, og det handler jo også at se på sådan min genbrugshauls og shopping med mig, hvor jeg sådan er genbrug og sådan noget. Og så var jeg genbrug her forleden med min familie, fordi min familie og mig, vi elsker virkelig også bare sådan genbrug. Og jeg tænkte sådan, jeg ville gå på udkig efter en læderjakke, fordi at jeg ville have en læderjakke i så mega lang tid, men jeg synes så bare, det er sådan 400-500 kroner, synes jeg også bare, det er dyrt at give, fordi jeg har haft nogle læderjakker før, men de sådan, så har jeg ikke sådan kunne passe dem efter nogle måneder og sådan noget. Så det gider jeg simpelthen ikke bruge mine penge på. Så jeg tog genbrugen og kiggede efter en læderjakke, og get back, fandt! Jeg fandt en læderjakke, seriøst. Ja. Jeg er så mega, mega glad. Altså, det er bare sådan det der med, når man er på udkig efter noget, og man så finder det, synes jeg bare, det er en sindssygt god følelse, altså. Så jeg fandt den her læderjakke, og den passer bare sindssygt perfekt, og så ligner det også bare, at den sådan næsten ikke er brugt eller noget. Og jeg har faktisk slet ikke brugt den, fordi at der sådan stadigvæk er sådan meget koldt udenfor, og det er bare for koldt med en læderjakke, men jeg synes sådan, det kunne være fedt, hvis jeg havde sådan en varm strik eller en hoodie på indenunder, så tror jeg faktisk, at det ville være fint nok. Men ja, jeg skal virkelig tage at bruge den, fordi at den er sgu mega fed, og jeg vil have sådan her mega lang tid, og nu har jeg den, så det er bare sindssygt fedt. Og den er fra en mærke, der hedder Noisy May, og så bliver den størrelse medium, så jeg er mega glad for, den har. Altså virkelig, virkelig dejligt. 50 kroner tror jeg gav for den, hvilket er sådan, jamen det er jo bare sindssygt billigt. Altså den har nok kostet måske de der 300 eller sådan noget, sådan, hvilket også sådan, det er jo mange penge for den ved jeg, synes jeg. Så mega glad for den her, virkelig, virkelig glad. Så har jeg lige en sidste ting på genbrugen af, og det er sådan en skål her, og jeg synes egentlig bare, at den var mega flot, eller sådan, den er på en måde sådan lidt grim, men jeg synes faktisk, at den er sådan sej i det, sådan, selvom den er sådan lidt grim. Måske farven, det er måske ikke lige sådan helt, ja, det er sådan lidt delte mening, ikke også? Men jeg synes bare, den var mega fin, og så synes jeg også bare, den var flot lavet, vi står. Så jeg er sådan vild med sådan noget glas-agtigt her. Og så, jeg kunne bare ikke stå for den. Det er lidt mærkeligt, at jeg plejer ikke at købe sådan noget her, men jeg kunne bare virkelig ikke stå for den. Og så tror jeg også bare, den kostede 25 kroner. Sådan. Det er også bare mega billigt for sådan en skål. Ja, den købte jeg. Og det står egentlig bare hernede på mit bord, så der stiller vi den tilbage til. Men det var egentlig bare alt for det her, min seneste køb. Jeg håber, I synes så meget, I kunne lide videoen. Så ja, husk selvfølgelig at give den her video et like, så vil jeg blive mega, mega, mega glad. Ellers så ses vi egentlig bare i næste video. Hej, hej!